Illits. Illitsen hører til finkefamilien og er en af de mest farvestrålende danske fugle. Nem at kende med sit røde ansigt samt hvidt og sort hoved og sort gule vinger. Det er dog næsten umuligt at kende forskel på han og hun. Den forekommer i Danmark både som ynglefugl og vintergæst. Den holder især til i småskove nær åbent land, hvor den kan finde frø af tisler, urter og bureplanter. Den trækker frøene op af planterne med sit spidse, pincet-agtige næb. Den bygger rede i de yderste grene af høje løvtræer. Stilisten yngler fra marts til oktober og får 2 kuld om året med hver 5-6 æg. Ungerne fodres i starten med bladlus og senere med opgylpet frømasse. Der er ca. 23.000 ynglende par i Danmark. Ved foderbrættet kan de lide frø, nødder og vildfuglefoder.